Tak skal I have. Jeg vil gerne læse op af noget andet. En tekst, som... lige nu nogle andre tekster, jeg arbejder på for tiden, som jeg kalder, eller har fået genrebetegnelsen økonomiske fortællinger. Eller en arbejdstitel, er det måske. Så jeg læser ikke det hele, så den slutter ikke der, hvor jeg slutter. Det var mig, Rory og Aurora, de boede i en lejlighed klods op ad togbanen dengang. At køre med toget var ligesom at løbe frem og tilbage mellem køkkenet og soveværelset. Rory havde slået et stort, vredt hul i væggen en dag, at Aurora var i kirke, og der var tunneller på den strækning, toget kørte. Når man en dag sagde Rory, at han ikke længere elskede Aurora, og så på mig med øjne, jeg bedst kan lide at kalde omvendte, jeg mener, de kiggede lige så meget ind i hans egen hjerne som på mig og søgte bekræftelse begge steder. Jeg sagde hvorfor og havde ikke lyst til at snakke om det, når hun ikke var hjemme, og på en måde var jeg deres barn, så hvordan kunne jeg snakke med ham om det? Min eneste interesse udover at løbe hjemmefra med Aurora, og det ville jeg aldrig få hende med på, var at blive ved med at være det. Hun er hele tiden ude og rundt omkring, sagde han. Hun interesserer sig ikke længere for vores liv. Kys mig i røven, sagde jeg, og gik ind og lagde mig i sengen med en harsk smag i munden over implikationen af det vores, at der skulle findes sådan noget som hans og mit liv, et vi, der ikke omfattede hende. Heldigvis kom Aurora hjem og smed sin jakke på gulvet. Det kunne jeg høre på lyden af dyne, der sang sammen, og den måde, hun sukkede på. En langtrukken og uduelig vislen, som er tv-signaler gennem et tomt fjernsynskabinet. Hvor har du været, spurgte Rory. Henne i menigheden, sagde Aurora. Hvad har du tjent? Nok, sagde hun og smed alle pundene på køkkenbordet, hvor han stod og kogte porresuppe. Det kunne jeg dufte på den søde, lidt løgede damp, der sivede op til mig i sengen. Der var halvmørk på værelset. Bunder af varmt lys fra køkkenet kom ind gennem hullet i væggen. Sølvlys fra bilerne ude på gaden glevede hen over loftet. Toget bulrede tværs igennem sammen med stemmer for flygtige til, at jeg kunne tyde deres ord. Det tager dig vel ikke hele dagen at få solgt dit lort til de troende, sagde Rory. Hvad ved du om det? Det er ikke dig, der skal sælge det. Tager det dig hele dagen at stjæle grøntsager til en suppe? Er det dig eller mig, der går rundt med et barn i maven, sagde Rory, og ville egentlig ikke have et svar, for hun sluttede sætningen af brug på en ligegyldig tone og vendte ryggen til ham. Jeg lå halvvejs nede i kløften mellem de to madrasser, min skulderblad mod pallen. Den havde jeg fundet på en gåtur og slæbt med hjem, ligesom en kat bringer døde fugle, havde Rory sagt og talt rimelig sandt. Jeg var kælen og stilfærdig og sjældent i vejen. Jeg registrerede alt, hvad der foregik i lejligheden. Lidt mad skulle jeg have, men kunne sagtens springe over en dag. Og indimellem kom jeg så hjem, skyldig og stolt, med et eller andet ravelse, jeg ikke havde bedt om, men alligevel tog imod for at ære vores gaveøkonomi. Det var ikke nogen skam at lade mig forsørge af dem. Det var frækt og gjorde os liderlige, men ville have såret mig, hvis jeg ikke måtte give igen. Senere, jeg må have sovet, kom de ind og lagde sig helt stive og trodsige i den stilhed, de havde taget med sig inden for spisebordet. Luften blev hård mellem deres skuldre, hvor jeg lå og puttede mig ind til Rory drejede om på siden. Trykkede sin krop ind til Aurora og sagde hey eller skat eller en anden forsonlig lyd. Jeg havde allermest lyst til at være med, som jeg plejede. Kilde mig ind mellem deres skødder og gå i gang på dem begge, mens de lå og kyssede, men det var deres generi og vel også deres forsoning, så jeg skubbede mig ned i fodenden, kravlede ud og lagde mig fladt ind under pallen. Rory trillede tilbage om på ryggen og lukkede revnen mellem madrasserne med sin benede krop. Ballerne, der befandt sig ud for mit bryst, krængede han opad og væk fra mig, imens hans skulderblad trykkede mod pallen, så hans lænd blev til en lille brobue af hud. Den lugtede af sved, som løsnede det skidt, han havde samlet op i løbet af dagen. Lidt efter var det Aurora, der lå med sin mave ned mellem madrasserne, presset blødt mod de sværgående brædder. Den fyldte mit synsfelt og skjulte min tilstedeværelse for hende og hende for mig. Jeg lagde håndfladen mod et af brædderne og kunne svagt mærke trykket fra maven igennem det. Ufrivilligt og med en irritation, der overgik den ømhed, det gav mig, følte jeg mig et øjeblik helt lige med det væsen, der befandt sig på den anden side af træet og maveskindet og hvad der ellers skærmede det. Dumpet ned i den her trange lejlighed, måtte det indfinde sig i Rory og Auroras liv imellem møbler og tøj, sådan som de længe havde levet det. Kan vide, hvorfor det barn havde valgt at komme hertil.
kan vide om den verden, man befandt sig i, før man lod sig opsuge i undfangelsen, var lige så gold og ensom og hundekold, som min havde været, da jeg mødte Rory og Rora på den bar 8 måneder tidligere. Jeg var taget derhen i håb om, at nogen ville købe mig drinks og byde cigaretter, og det gjorde de. Det var nemmere, det vil sige mindre ydmygende, at bede om alkohol end om mad. De fortalte mig om deres liv, at de var flyttet til London, fordi Rory havde fået et lærerarbejde, som hun havde mistet kort efter. Da hun mistede deres barn i 4 måneder og gik i hunden, og jeg elskede at sidde og høre om deres liv. Jeg elskede den mangel, der helt åbenlyst måtte være i det, siden de sad og spildte det ud over en fremmed i en klublatter, der fik deres martinier til at flyde over. Det var paranoidt og frækt, at de nærmede sig fra begge sider. Jeg gik med dem hjem, fordi jeg var sulten. Det sex og sjov, vi havde, var så godt, at de lod mig blive, eller også fattede de bare sympati med min situation. Eller deres sympati var stærk, fordi vi havde det sjovt lækkert sammen. På den måde investerede jeg måske også min personlighed den aften, uden at vide det. Jeg gik med dem, fordi jeg var sulten. Bagefter var jeg forelsket i Aurora. Nu lagde jeg mig op i sengen og faldt i søvn sammen med hendes åndedræt. Hendes hånd på min skulder vækkede mig frem og tilbage, om jeg ville med ud. Rory sov stadig. Hun arbejdede helst alene, sikkert velvidende, at mig og Rory aldrig rigtig ville lave noget uden hende, så jeg elskede, når hun tog mig med. Jeg sad over for hende i toget med ryggen mod kørselsretningen. Et forsigtigt strømmende orange lys i bladene og stenene og i sporarbejdernes kroppe, som om de ikke havde fundet tilbage til sig selv efter natten. Deres hamren død våde og mulig så tidligt om morgenen, kom ind gennem et åbent vindue sammen med kold luft. Aurora sagde, hold vejret, og jeg blokerede ganen i det mørket blev trukket hen over os. Togets friktion på skinnerne blev indelukket og hemmelig. I lyset på den anden side lod hun sit vejr sive langsomt ud mellem læberne, hånden i inderlommen for at lægge pillerne på plads. Jeg hostede midt ud med et gisp. Jakkeskødderne blafrede ud af kupéen efter manden, der havde siddet ved siden af hende. Vokaler kaldte vi de piller, fordi de blødte op og holdt der åben, startende med en rund fornemmelse i munden, ganen, brystet og så videre ind til din overkrop var en tom balsal, der bare ventede på at blive holdt udklædningsfest i. Men også derfor var Citykirken det perfekte marked, tilknyttet rehabiliteringscenter og fyldt med tidligere misbrugere, der havde vendt sig mod Gud eller prøvet på det. Vokalerne varede cirka en time, ligesom gudstjenesten, plejede at være et tilbehør til syre for eksempel, en forberedelse til det egentlige trip, så Rory kunne få en pose med 150 pund og sælge den videre 1 pund stykket. Hun ville stå op ad væggen ved indgangen og komme folk i møde, som de ankom. Hun trak dem til sig ved at bruge deres navne i hver sætning og lænede sig frem imod dem i sin stemme. En slags udglatning, en nivellering af ansigtstrækkene til en mat flade i fjæset, kendetegnede alle de her mennesker, og derfra hvor jeg stod, så lød som om, at Rory trak dem hver især ud af den enshed og virkelig så dem. Jeg tænkte på, om det også føltes sådan for dem, om hun kunne gøre det, imens hun solgte dem stoffer. Hvad der overraskede mig den dag, og som jeg tænker, at Rory tog mig med for, at jeg skulle se, var, at de blev siddende, da det hele var slut. Fra det øjeblik, jeg havde taget pillen, synkront med 100 andre hænder, der stiger fra lommen til munden, 100 halse, der rankede sig og sang, da præludiet gik i gang, var gudstjenesten forløbet i en eller anden meningsfuld parallelitet med mit trip, vokset i takt med det rum, der blev ryddet inden i mig, som om dens opbygning var kodet ind i vokalernes kemi. Bagefter var der kun nedturen, var jeg helt snøret til indeni og kunne ikke føle noget. Det føltes som en frygtelig svaghed i lyset af gudstjenesten og den måde lydende lyset og præstens armbevægelser havde fyldt mig på. Nu var der stille, præsten var gået. Rundt om mig sad folk med de tristeste udtryk eller lukkede øjne, plaget af noget de helst ville kæmpe med i mørke. Deres holdning var luset og sammensunket, men samtidig indgyttet mystisk insisterende på at være til stede i det her bagefter. En vedholdenhed, der gik langt ud over den pillen kunne give dem. Men Aurora, hun sad lige sådan uden at reagere på min albue i hendes side og mine fødder, der trippede på gulvet. Klart nok, at hun blev der gudstjenesten igennem, så folk kunne se, at hun ikke skred, så snart hun havde malket den. Og når dealeren selv tripper med, ved du varen af jorden. Men hvorfor blev hun siddende nu, og så med den mave, burde hun ikke spise noget snart? Den bunede i lyset fra trammevinduerne øverst i væggen, prøvede at råbe hende op, ligesom mig. Det blev ved i flere timer.
og kirken var egentlig slet ikke nogen kirke, men et bart, lavloftet, kvadratisk rum uden udsmykninger, med vægge af beton og to sektioner af klapstole stillet op i dagens anledning. Hjemme i køkkenet havde Rory en oksesteg i ovnen, og to hjemløse mænd siddende ved bordet, der så venligt og forlegnet op på os, da vi trådte ind ad døren. Dave og Sully, sagde han, og strakte en flad hånd hen imod dem. Vi faldt i snak op foran kiosken. Rory skjulte sin forvirring, vel sagtens, for at de ikke skulle føle sig uvelkomne, og gik hen og hilste med mig i hælene venstre mod Rory, der stak hovedet i ovnen, maden er klar. Under middagen forsøgte han at holde samtalen kørende. Snakkede mest om Aurora, kun 3 uger til termin, men hun arbejder sgu 9-5 alligevel, mens en anklagende tone sneg sig ind i hans stemme. Ja, det er lidt stramt for tiden, sagde Aurora og så på ham. Vi skal jo gerne have råd til en steg nu og da. Hun spiste meget lidt. Nu er hun også begyndt at tage Casey med. Ja, jeg laver ikke noget, så jeg fik lov til min mor på arbejde. Og jeg sad her og tænkte på min hele dagen. Du kan jo altid finde selskab oppe på hjørnet, sagde Dave og underforstod Sully og sig selv, med et næsten nobelt nik frem og tilbage imellem. Jeg smilede, følte mig virkelig ussel over for dem, trist over, at de skulle komme fra gaden direkte ind i det her borgerlige drama, sikkert som det første hjem, de havde sat deres årede ben i længe. Rory havde insisteret, at de skulle smide sokkerne og hvile fødderne på en skammel under bordet. De så meget ubekvemme ud, kunne ikke slappe af og give efter for den tilbagelænede stilling, som deres hævede fødder bad dem om. De stank, alle kunne lugte, meget værre end vi stank. Da han tilbød dem at blive over natten, skete der noget meget rørende, som gik langt ud over den her fordækte, ægteskabelige konflikt og ubehaget ved at sidde midt i den. Dave, det var ligesom ham, der gjorde snakkearbejdet for dem begge, slog blikket ned og sagde tak, men ellers tak. Det var hundekoldt, blev Rory ved, og varmestuerne er de ikke også lukket nu, indtil Dave sagde, vi ville ønske, vi kunne tage imod din hjælp. I er nogle meget venlige mennesker. Forstår du, det ikke nemt at føle sig tilpas i andre menneskers hjem? Det kan gøre os meget triste, tilføjede Sully. Vi kan ikke gøre det for din skyld. Bagefter, da vi havde sagt farvel og lukket døren efter dem, stod vi i hver vores køkkenhjørne og stirrede ud i luften. Stilheden var så fyldt med deres ærlighed og vores uforløste skænderi, at vi havde 2 muligheder, enten græde eller råbe af hinanden, være triste hver for sig eller skænden, så vi røg direkte ind i soveværelset. Rory gennem døren med Rory-hælene, mig gennem hullet i væggen, og så mødtes vi i sengen i en ubeslutsom omfavnelse. Sex mellem os tre kunne aldrig blive den der selvomsluttende formation, der lukker alt andet ude. Krybdyret, der bider sig selv i røven. Vi forsøgte altid at åbne og forlænge nydelsen via hænder og mund, tværs over madrasserne, ud gennem værelset, op og ovenud af bygningen, imens togen rumlede gennem rummet hver 10. minut. Vandglassene klirrede på natbordet. Nogen råbte, satte i løb efter en anden. Hey, du, biler, gassede op og huggede bremserne i for foden af sengen. Auroras mave var udspilet med tydelige blodår, en konstant tilstedeværelse i kraft af den størrelse og den måde, den bulede på. Vi omgikkes dem med forsigtighed. På et tidspunkt lå jeg på knæ med Rory inden i mig, og Aurora liggende på siden vinkelret foran mig. Min hånd var i hendes skridt, min læber om hendes ene brystvorte, og jeg kunne have svaret, at der kom mælk ud, bare et par dråber. Bare et øjeblik af den her kropsvarme, sukret, lidt løjet, lidt for tidlig væske i min mund, og straks derefter en impuls til at suge løs. Drik så meget, at den vil fylde mig hele vejen igennem og skubbe Rorys pik ud, men der kom ikke mere. Det er ikke sådan, at jeg ikke satte pris på hans tilstedeværelse, men der var en længsel i mig efter at ligge sammen med Aurora og være ren mælk. Morgen efter vores første aften sammen havde han lavet spejlæg og sagt, at jeg skulle blive hængende. Meget mærkeligt at sidde sammen i t-shirts og fryse sine baller på sædet og drikke kaffe dagen derpå, som om vi var kærester. Men så sagde han, jeg tror, at Rory ville blive glad, hvis du bare har, når hun kom hjem. Det blev til en regel, at 2 af os ikke lavede noget uden den tredje. Det ville være en slags utroskab, der virkede forkert, fordi den var eksklusiv. Rory havde en måde at være i lejligheden på uden hende. Hele tiden i gang med at drage omsorg for et eller andet, som jeg virkelig godt kunne lide ham for. Han rejste sig og flyttede nænsomt rundt på møbler og tøj, tøjede krummer af, redte ting og luftede ud.
vandede planter med en spray og nulrede deres blade mellem to fingre, talte pengene og bestemte omhyggeligt, hvilken suppe han ville lave i dag, og hvilke varer han eventuelt så var nødt til at stjæle. Han fik alting til at tage længere tid, som for at fake en husholdning og få den til at vare ind til Aurora kom hjem. Måske også derfor ville han gerne have mig til at blive. Dengang kom hun tidligt, og vi ville være begyndt at flirte ved middagstid og køre en stemning op, som hun så kunne vade direkte ind i og forløse. Senere, hvis han ikke havde nået det om formiddagen, gik Rory ud for at stjæle ind, og så kyssede vi glupsk og ventede med at gøre mere, til han kom hjem igen. En hel del af mig elskede hende eksklusivt, ville have hende med det samme og for mig selv, men et, det ville ødelægge deres ægteskab. To, så kunne jeg blive nødt til at forlade den her lejlighed, ville i hvert fald ikke være under Rorys omsorg længere. Tre, jeg holdt virkelig meget af Rory også. Og fire, det var i kraft af deres ægteskab, på grund af min plads i smørhullet, at jeg overhovedet kunne være sammen med Aurora. Uden dem kunne jeg miste hende helt. Nu kiggede jeg op og så et skyldigt, men også ligesom bortgående udtryk i hendes øjne. Jeg så mig over skulderen og forstod, at de spejlede Rorys, der så på hende på samme måde, som da vi var kommet hjem sent i eftermiddags. Med et forurettet blik, der udtrykte en fornemmelse lige den, jeg havde haft ved siden af hende i Citykirken i formiddags. Hun var på vej væk. Hun var i gang med at vende sig mod noget, der fik hende til at blive siddende meget længere end nødvendigt. Til at glemme at spise og drikke, og til at tage hensyn til alt muligt andet end salget og barnet og os, der ventede på hende derhjemme. Tak skal I have.